gerne vise jer, hvor man laver akronym. Prøv lige at vise det først. Det er Randy Orton, han gør. Eller, det er vist, der er en, der vælter ned. Og så går han ned og løber sådan noget. Og så, når han kommer op, så hopper han op. Og så prøver vi lige at vise den. Sådan der. Og så slår han hovedet ned i jorden. Det vi gør, det er, jeg tager fat her med højre arm op rundt om hans nakke her, eller rundt om hans hals, og venstre hånd op på hans hoved. Så hopper jeg, vi går ned på samme tid, så hopper vi på samme tid. Og så hopper jeg frem og lander på ryggen. Jeg hopper frem i det, man så lander han på maven. Men jeg skal give slip med armen under hans hals, lige før vi rammer. Jeg prøver at vise en gang til. 1, 2, 3, nu. Det var akronym.